Her vil jeg vise dig lænkeudtagninger mod højre og mod venstre. Jeg strikker dem rundt om en midtermaske. Lænken, det er den tværgående lænke, som befinder sig mellem to masker. Og jeg starter med den mod højre. Jeg går bagom lænken og tager den op på venstre pind. Og så strikker jeg den fra venstre side, strikker jeg en ret i maskens forreste ben. Sådan der. Så strikker jeg en midtermaske ret. Og så skal jeg strikke den fra venstre. Så går jeg ind foran. Tager fat med ned under lænken med min venstre pind. Og med højre pind går jeg ind i maskens bagerste lænke her. Og strikker det ret sådan der. Så har jeg lavet to lænkeudtagninger. Den ene vender mod højre, og den anden vender mod venstre.